Oh, hej folkens. Klokken er lige nu 13:37 om natten. Det er derfor, jeg snakker en lille bitte smule stille og roligt. Fordi jeg skal til at gøre noget, som jeg kommer til at fortryde, jeg har gjort, tror jeg. Jeg har i hvert fald hørt noget om, at hvis man bruger en fidget spinner et bestemt tidspunkt på dagen, og man samtidig med gør nogle specielle ting, så sker der noget meget, meget uhyggeligt og meget, meget slemt. Og en af de tidspunkter, det er klokken 13:37 om natten. Klokken, den er lige nu 13:35, så vi er meget, meget tæt på, som I nok kan se, på det her meget, meget uhyggelige tidspunkt, hvor der skulle ske forfærdelige ting. Så det synes jeg ikke lyder særlig godt, især fordi, hvis I ved, hvad 13:37 er, så er det et tidspunkt, hvor alle memes, der sådan, alle de folk, som sidder og er totalt op og kører i Call of Duty, de sidder og 360 noscoper folk og sådan noget, det er et rigtig, rigtig uhyggeligt tidspunkt. Og på grund af det, så skal man selvfølgelig have sådan en fidget spinner her, du ved, sådan en, som man selv har lavet. Og så skal man bagefter spinne dem i 4 sekunder, i 2 sekunder og i 0 sekunder. Du skal ikke spørge mig, hvordan man spinner den i 0 sekunder. Det gør man bare. Det, sådan er det med uhyggelige videoer, guys. Der er ikke så meget andet end at vente på, at klokken bliver 13:37. Ej, jeg tror virkelig, jeg kommer til at fortryde at gøre det her, mand. Shit. Jeg skulle ikke have gjort det her. Jeg kommer til at fortryde. Den bliver 13:37 nu. Fuck. Jeg har kun så kort tid til at gøre det, så jeg bliver nødt til at skynde mig at få gjort det. Please, jeg kommer til at fortryde det her. Okay. 4 sekunder. 1, 2, 3, 4. Det er meget godt, den kun er 4 sekunder, fordi det er kul, der er ødelagt. 2 sekunder. Nej. Jeg kommer samtidig til at tænke om, når jeg har gjort det shit her. Og 0 sekunder. Jeg regner med det, man gør, man bare lader med at spænde den med 0 sekunder. Hvad? Var det ikke noget med, at nogen skulle ringe til mig eller et eller andet, der skulle ske et eller andet mega uhyggeligt, og bagefter så skulle der komme en lyd af en fidget spinner i telefonen til mig, og så er det bare sådan, oh nej! Eller hvad? Sådan lidt. Kan jeg vide, hvorfor der ikke sker noget? Måske er det fordi, der ikke sker en fucking skid! Hvad fuck var det? Hvad skete der? Fuck, den kæmmer så fast. Jeg bliver nødt til at finde ud af det her. Hvad skete der? Fuck! Hvad er det? Nej! Ikke det! Er det, du siger? Nej!